Hey søn, du skal ikke spille mere. Ej, lige en time mere jo. Prøv at høre, jeg så og streamer. Du er til noget krasch jo. Ej far, det kan du altså godt selv. Prøv at høre, jeg har jo lige betalt for at tage streamen i 3 timer. Hvad er det, du tror, du tjener din lommepenge på, søn? Far, okay, så lad mig lige spille det her game færdig. Så skal jeg nok gå ud og slå det der. Fornuftig, søn.